Ja, i dag der vil jeg tale om, hvor mange køn der er. Jeg hedder Ulf Harbo. Jeg er måske en af Danmarks mest kontroversielle politikere lige nu. I hvert fald så er jeg blevet ekskluderet her i februar i år, og jeg er lige blevet udelukket fra Facebook og mine 4.000 venner og følgere her den 6. juni i år. Og jeg har jo nu i 2,5 år sagt, at der kun er 2 køn, at børn de ikke skal udsættes for kemisk kønsskifte, og at mænd selvfølgelig ikke skal i kvindesport eller i kvindefængsler. Fordi der er jo kun 2 køn, og der er noget at have kvinders kønsbaserede rettigheder. Men det har jo gjort noget upopulært visse steder. Tilbage i 2023, da man første gang forsøgte at ekskludere mig fra Enhedslisten, der fik Pelle Dragsted sagt til Folketingets åbningstale, at man bliver ikke ekskluderet fra Enhedslisten for at sige, at der er 2 køn. Så fandt man så på, at det var i modstrid med en eller anden feministisk delprogram fra 2017, som siger, at børn de selv må bestemme over deres egen krop, fra de bliver født, hvis de er transkønnede. Og så havde jeg udtalt offentligt, og det har jeg gjort mange gange, at jeg synes jo ikke, børn de skal have stoppet deres pubertet og have kønshormoner. Men det er jo noget, der er svært at sige, det her med 2 køn. Der er kun 2 køn. Man risikerer at blive kaldt transfob, man risikerer at blive socialt ekskluderet, man risikerer at blive kaldt fascist, nazist eller Trump-tilhænger. Men der er nogle få rå typer, som jo faktisk godt tør at sige det. Og jeg har fundet 2 rå typer. Den 10. januar, nej ikke januar, den 10. juni i år, det vil sige den her måned her, 4 dage efter jeg blev udelukket på Facebook, der havde Casper Christensen premiere på sin nye podcast. Casper elsker. Og den første han elskede, det var Jim Lyngvild, som jeg tilfældigvis sad og havde en god snak med i fredags, da jeg blev vist rundt på hans nye fantastiske Dragonheart Slot i Sostrup i Gjerrild, hvor jeg er friskolelærer. Og han fortalte mig om den her podcast her, som jeg så har været inde og høre og taget en lille bid af, som jeg sidder og klapper i mine små hænder over. Men som også udstiller, at Casper Christensen og Jim Lyngvild, jamen, de er nogle af de få rå, der har turde sige, at der kun er 2 køn, men det har muligvis jo også haft visse konsekvenser for deres karriere. Det er i hvert fald min tese. Det er min mistanke, at de, på grund af deres holdninger blandt andet til LGBT, er blevet mindre eksponeret af DR, som er, ja, jeg vil sige 200% pro, at man kan skifte køn, og der er jo uendelig mange køn, og børn, de skal bare give den gas med at skifte køn, så meget de nu vil. De har jo både i børneaviser og i programmer, der har de eksponeret det i mange år efterhånden, og de har, så vidt jeg ved, aldrig nogensinde lavet et kritisk program eller en kritisk artikel om kemisk kønsskifte af børn. De har aldrig dækket KAS-rapporten, de har aldrig dækket åbne samråd i sundhedsudvalget med sundhedsministeren, og de forskellige lovforslag, der er kommet de sidste par år, fordi landene omkring os jo er stoppet med den her behandling. Sverige, England, Norge i sidste uge, det er jo fantastisk. Men lad os se, hvad de har at sige, de 2 herrer. Men det leder hen til, det er det vigtigste spørgsmål, det er, Gud, hvor er det vigtigt, at vi har 2 køn, mænd og kvinder. Og der kun er 2 køn, mænd og kvinder. Tænk engang, at det skal føles som en nyopfundet sandhed. Man sidder helt kriminelt. Og vi sidder over for hinanden og kigger på, kan vi tillade os at sige, at der er 2 køn? Jeg er jo en af dem, der har sagt det hele tiden. Der er 2 køn. Ja. Så kan vi lege alt muligt. Det kan vi sagtens. Du må gerne gå. Ja, for mig må folk gå i dametøj. Og jeg skal nok kalde dig Bente. Altså, jeg er ligeglad. Ja, det er slet ikke det handler om. Men der er kun 2 køn. Ja, der er kun 2 køn. Det er åbenbart midaldrende hvide mænd, der skal genopfinde den her sandhed her, som jo har været en sandhed i hvert fald i cirka 600 millioner år, fordi at vi har en evolutionær historie, der leder tilbage til det, der hedder den kambriske eksplosion af arter for 600 millioner år siden, hvor kønnet formering virkelig gav gas, og hvor der kom rigtig mange nye arter. For 200 millioner år siden, der kom det første pattedyr. Det er vi efterkommer af. Der er aldrig et pattedyr,
der har haft mere end 2 køn. Ja, og sådan er det bare. Men det skal man åbenbart være bange for at sige nu om dagen. Man er nærmest kriminel, som de siger. Men vi er stadig flere, der siger det. Og det er vigtigt, at vi siger det. Fordi børn og andre, de skal have lov til at være dem, de er. De skal have lov til at gå klædt, som de vil. Og de skal have lov til at kalde sig, hvad de så vil, sådan set også. Bare man ikke skader deres kroppe, og fortæller dem, at de rent faktisk kan skifte køn, eller de kan være et tredje køn, eller non-binære, eller noget. Fordi det kan have meget, meget store konsekvenser, helbredsmæssige konsekvenser, hvis man vælger at tro på det, og gøre alt, hvad man kan for at skifte køn. Nu fik jeg jo sagt, at sandheden åbenbart skal komme fra middelaldrende mænd, hvide mænd, men det er jo ikke helt sandt. Det er faktisk de fleste, der siger det her, har sagt det i mange år. Det er dem, man kalder radikal feminister. Kvinder, ofte ældre kvinder. J.K. Rowling, Kathleen Stock i England, Dorte Toft, Karen Larsen, Katrine Brøgger i Danmark. Der er kommet en gruppe for nylig, der hedder kvinderettigheder.dk, der har lavet et fantastisk stykke arbejde. Det er jo kvinder, som jo oplyser om hele det område her. Men det er det her med de kendte. Nu er Jim Lyngvild og Kasper Christensen jo rimelig kendte. Jeg har ikke lige set nogen kendte rigtig sige det her. Og hvis vi taler om politikere, så er det jo kun politikere på højrefløjen, der nogle gange kan finde ud af at sige det. Marie Bjerre, ligestillingsminister, hun kunne finde ud af at sige det, men så blev hun så fjernet på posten, og Magnus Heunicke fik posten. Og det er jo en stor og trist ting, fordi han virker meget transideologisk, hvad man kan kalde det. Altså han har ikke styr på det med, hvor mange køn der er. Det er sværere. Det havde Marie Bjerre. Men hun blev afsat. Jeg håber, at det har været oplysende. Jeg håber, at du vil støtte mit arbejde med at oplyse om det her, og generelt det arbejde, jeg laver frivilligt for at hjælpe mennesker i klemme i systemet. Det kan du gøre ved at støtte for retssikkerhed, som jeg er formand for, en almennyttig forening, der hjælper kronisk syge og andre i klemme i systemet. Der vil være et link i beskrivelsen, og det kunne være godt at støtte ytringsfriheden, demokratiet og retssikkerheden i Danmark, synes jeg. Det kan man gøre for kun 60 kroner om året til den her forening her. Men fortsat god dag. Godt tak.